YouTube. I dag vil vi spille lidt CSGO, som vi har lovet. Og Benjamin, hvor er du? Jeg kan ikke finde dig. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned fra min Counter-Strike-lyd. Fordi man kan ikke så godt høre dig, tror jeg. Lydindstillinger. Primært lyd. Så er det. Benny, prøv at sige noget. Ja, jeg kan godt høre dig. Nå, men i dag, som jeg lige har sagt, så vil vi lave vores første CSGO gameplay video. Og grunden til, at vi ikke har lavet så meget, det var fordi, at vores tider ikke helt har passet så godt. Men i dag har vi tænkt os at gøre det. Men Benny, hvad for en farve er du? Jeg kan ikke finde dig. Nå, der. Nu har jeg fundet dig. Benny, du skal sige noget mere. Altså. Nej. Okay, du siger ikke. Okay, Benjamin er lidt genert. Han vil ikke sige noget. Fuck, nej, jeg er væk. Why you take my kill? Hey, you take my kill again. Oh my god, jeg er noob nu. What? Jeg skadede ham 143, og han døde ikke. Nej, det var også i andre gange. Du døde han, og så skadede han 43. Ja, men jeg er lort til det her shit. Oh my god, what the fuck I'm doing? Men I skal lige vide, at vi er ikke særlig OP til det her pis. Vi spiller bare for sjov. Nej, jeg havde lige glemt kampen igen. Okay, Benny skal bare... Det bliver bare blændet. Jeg elsker, at den har sådan en skeletter. Benny, hvor er du? Der. I'm gonna shoot you in your head, bitch. Hvorfor er det, du sidder ude af den? Kom nu. Vi går hen og beskytter den bombe. Yeah. Benny, vidste du godt, at... hvad det nu der hedder? Nej, jeg kan ikke huske det. Lige meget. Jeg sagde ikke noget. Bare det er kedeligt, når du venter. Når du hvad? Du kan også starte med den. Der er vi der. Jeg synes, det er så kedeligt, når man skal blive derinde i alt for lang tid. Du kan lige godt starte med at lave det. Oh my god, jeg fik verdens dårligste kill ever. Hey, jeg skal stå her. Gå nu væk med dig. Oh my god. Oh my god. Jeg hader, når der kommer de der tekster! Om hvad man skal gøre. Det er pisse irriterende. Og jeg havde et liv, jeg gik bare sådan rundt. Hvorfor taber vi altid det shit? Og hvorfor lægger jeg altid så sindssygt? Hvorfor taber vi altid så sindssygt? Okay, Benny. Nu tager jeg min MP7. Der. Nej, Benny, du går ikke hamstyle. Jo, du går hamstyle. Benny går hamstyle. Nå, okay. I skal lige vide, når han siger ham, når han siger skænke, så mener han ham, okay? Han kan meget godt lide skænke. Sådan er det bare. Det kan man ikke lave om på. Det er bare en regel. Ej! Jeg er sådan lige skadet mega meget på en Benny. Vi går op og hjælper vores team. Benny, du kår sådan min kills, når du har lyst til at backstabbe dig. Elite build! Benny, prøv lige at se forskellen. Det var sådan vildt sjovt, at jeg trollede Holger. Men jeg gav ham en vildt dårlig elitebåd. Sådan en, der var vildt ridset. Så stille, Oscar. Så stille, Oscar. Skadet det der? Næh. Jeg sidder skadet det. Nå. Røggranat. Kom så. Jeg rusher med min... Okay, det var faktisk meningen, at jeg skulle KS det der kill. Benny, lad mig komme ind! Nå, det var ikke dig. Det var ikke mig, jeg er død. Og jeg har lige dræbt ham, du døde af. Jeg er bare OP. Nej, fordi ham jeg døde af skade jeg på, så det kan jeg gøre det. Cheeseburger. Jo, det kan det.
Cheeseburger. I like cheeseburger. Oh my. I hate cheeseburger. Kills. Jeg ved ikke, bare sådan 4 kills. Og det var bare sådan 3 af dem, der var killstil. Hvorfor kører du MVP? Kan jeg finde ud af det? Jo, jeg kan. Det passer faktisk ikke engang, jeg kan. Ej, nu ser jeg, at du kaster sådan noget. Kæft, du er sindssygt skud. Jeg er bare ikke særlig god til det mere. Og nu har jeg faktisk fundet ud af, at man kan skyde igennem den fucking mur. Ej, det fandt jeg ud af for lang tid siden, men alligevel. Oh my god, flashbang. Jeg bliver flashbang. Flashbang. Oh my god. Kom så fra. Og så kan jeg lige rykke på bunden. Nej, jeg vil plante den et godt sted. Nå, der vandt vi. Skynd op og plante. Okay. Ui! Ui! Men vi har allerede vundet. Så læg dog mærke til, hvad der sker. Følg lidt med i, hvad der sker. Nej, men altså, når du har den, så plante den med... Og det er Jo, det er altså det, jeg gør. Så sidder jeg og camper den for vildt. En gang var jeg fucking OP med en AK-47. Det var mig, der kom på det. Ja, det kan godt være, men det er en god idé. We just storm. Jeg er overhovedet ikke særlig god, når jeg spiller. Yay! Jeg ligger på første plads. Oh my god, jeg hader flashbang. Hader når man bliver flashbang. I'm gonna die, bitch. What the fuck, Shine? Shine er fucking dårlig for den hold. Oh my god. I'm not good. Ooh! Læg derud til den. Få den hul, og så derned. I'm just rushing in. Like I did that day. I'm just doing this shit. Like I did that day. You're gonna die, bitch. Hvad sagde jeg? Hvorfor kan du ikke lade være med det? Ja, jeg gjorde. Det kan godt være. Men han er død lige om det, fordi nu springer bomben. Wee, jeg har overlevet 3 runder i træk. Uden at dø. My name is Happy Birthday. Jeg ved, hvad skal jeg også have. Nå, men det ved jeg. Du skal have en død. Ja. What? Jeg skød ham sgu da. Benny, der er en, der er gået ind her. Benny, kom med hen på jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg var lige ved at skyde ind på fra vores hold med en AWP. Det var ikke min skud. What the fuck, jeg er ikke gået med en. You need your Zeus, yeah. Din Zeus. Nå jo, din Zeus er den der, havde jeg ikke glemt. Jeg havde ikke glemt, hvad din Zeus er. You love your Zeus. Benny. Hvor er du? Nå jo, der. Men det var vildt nederen i en Mirage. Der var sådan, jeg skød en fra det andet hold, men så en fra mit hold. Han stod på den anden ende, så jeg dræbte både en fra mit hold og en fra deres hold. Okay, men det er lidt for let. Mit navn er Karl, yeah. Mit navn er Karl, yeah.
I'm sorry, guy. My god. Oh my god. Benny, du fik ham. Ej, var du fantastisk. Yeah, du var fantastisk. Yeah, du er fantastisk. Og YouTube, grund til, at den lige klippet over, det var fordi, at vi bruger Bandicam, fordi min andet program ikke lige virker. Så vi klipper dem bare sammen. Men det skal I ikke spekulere over. Jeg skyder altid så sent. Hvorfor købte jeg en AVP? Nej. Jeg vil ikke have en AVP. Det. Oh my god. Den her, den vinder de. Det står meget. Ej, det ved jeg faktisk ikke engang. Ej, vi skal nok vinde. Jeg er stadig den bedste på vores hold, er jeg ikke bare beautiful. Vi spiller mod nogle noobs, så det er sindssygt. Og vores hold er måske også lidt noob. Nej, Benny, vi spiller mod nogle noobs. Benny, der er 2 different noobs, I just say. Hvis man skal spille nogle gode nogen, så skal man... Okay, vi har tabt det her. Ja, men det kan godt være en sjov bane, men det er stadig for... Det er stadig sådan en... Det er ikke sjovt, jeg kan bare kende den bare ikke. Mirage. Jeg troede lige ikke. Jeg troede, jeg håbede lige. Det var den... Så var det sådan, han var totalt quickscoper. Så er der sådan, han fik ham i sin MP. Quickscope med det. Haha! Fuck, han er lort! Fuck, han er lort! Oh my god, han er lort. Hvordan kan han være den anden bedste på vores hold? Jeg spørger bare. Da du klippede også, har du så overhovedet... Er du så begyndt at filme igen? Hvad? Er du begyndt at filme igen? Ja. Det var derfor, jeg sagde det der. Det der. Nej, men det var den sidste gang. Der failede det. Nej, jeg gjorde. Jeg failede ikke. Det var bare fordi at den ikke kunne klare det. Har Ben, jeg blindede dig med min flashbang. You're gonna die, Ben? What? Ah, sådan havde jeg det. Sådan havde de det sikkert også. Det jeg gjorde med det. Han sigtede efter en, og så kom en anden en ud, og så dræbte han ham sted. Det var ikke mig. Han skal få dobbeltkill. Han får det modsatte, han får vores... Ej, han skulle få dobbeltkill, så jeg kunne tage ham. Det var ikke sjovt. Nu er Mobs. Mobs. Ultimate Mobs. Ultimate Mobs. Benny, I make the ultimate Mobs. Ja, jeg mobs helt sindssygt, men altså bare til at tænke, mobs. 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 Oh my god, vi spiller mod nogle noobs, så det er sindssygt. Det er ikke sjovt, det er alt for nemt det her. Jeg har lige fundet Benny. Hvis du vil have en AVP, så kom op på short. Yeah, Benny døde. Oh my god, vi spiller mod nogle noobs. Fuck, det er sindssygt, det er noobs her. Vores egen team er også noob. Og det er også selv. Oh my god, jeg er noob. Oh my god, jeg er noob. Jeg var fantastisk. Det passer nu ikke, Ben. Du døde før mig. Og hvad så? Hvad så? Jeg fik i mindst 2 kills. Jeg fik i mindst 3. What the fuck? Jeg troede, man kunne skyde igennem væggen. Det er der så mange, der har sagt. Det er også set. Ja, men hvorfor? Jeg skød en lige, da den var der. Så fandme dur det ikke. Hvorfor er der ikke nogen fra den anden team, der er sniper? Det er ikke sjovt.
Oh my god, det er det nemt. Oh my god, det er det kedeligt. Oh my god, hvorfor skulle jeg lige kigge væk, da det var en ville skyde mig? Tag min AVP, Benny. Benny, han er død, så tænk dig dog op, man. I'm not a hipster. Benny, det der tog virkelig lang tid for dig at snipe ham. Ja, men Benny, der er også nogle gange, hvor jeg laver de vildeste quickscope. En gang lavede jeg 360 med en MVP. Ja, også. Hvem har ikke gjort dig? Jeg også det. Nej, jeg har. Jeg ved ikke, hvad jeg skal købe. Benny, nu vil jeg gå her med den her. Jeg hader, jeg ikke har et skin til den, fordi den ser så grim ud. Hvorfor køber jeg egentlig ikke, for jeg har trods alt $18. Kom så. Rush, rush, rush. Oh my god! Okay, Benny, nu tager jeg mig sammen. Er du klar? Nu tager jeg mig sammen. Efter den næste runde tager jeg mig sammen. Get wrecked. Oh my god. Du ved godt, der skete. Jeg ved godt, hvad der skete. Du døde. Hvorfor laver de en lille mus nu comeback, man? Det er ikke meningen. Oh my god, han er new. Oh my god. Oh my god, han er hipster. Hvad skal jeg købe? Hvad skal jeg købe? Okay, nu trykker jeg bare fri igen. Okay, det var den her, jeg fik købt. Nej. Jeg fik en eagle. Yeah. Hvorfor? Jeg tror, han har en MVP. Benny, jeg har lort lige nu. Det går altså ikke. Nej, det gør. Benny, husk nu at tale lidt højere. Man kan ikke høre dig. Det kan jeg nemlig ikke engang. Skyd ham. Skyd ham. Skyd ham. Skyd ham. Skyd ham. Yay. Benny. Skyd ham. Benny har ikke noget skin. Benny har ikke noget skin. Nej, det ved jeg godt. Benny blev hacket. Benny blev hacket. Benny blev hacket. Benny blev hacket. Da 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 da. Og det Benny står der og camp, din trold. What the fuck? Benny han kommer. Din trold. Du er stadig en trold. Oh my god, Benny. Du dør. Ja, du gjorde jeg. Yeah, det var på grund af mig, du ikke døde. Hvorfor fik jeg det sidste kill? Hvad skal jeg købe, Benny? Jeg aner aldrig, hvad jeg skal købe. I don't know. Et andet. Nu bruger jeg bare mine penge på et andet, okay? På den noget shit, så jeg køber bare den her. Kebab. Du er en kebab. Hvorfor er jeg med kebab? Wow, hvor er det? Ja, tak. Okay, det der er så. Hvad? Er det bare fordi, det skulle være Oh my god, jeg kan ikke finde ud af det her! Benny, sig hvad jeg skal købe. Benny, du siger hvad jeg skal købe fra nu af, okay? Jeg har sagt AK. Okay, for nu har jeg købt kun AK. Så det er AK. Han er vild, de er vildt OP til at snipe det der andet hold. Det er vildt irriterende.
hvad man kalder for en AK-47 style. Oscar, vi taber. Nej, jeg kan ikke købe AK længere. Benny, fra nu af taber vi, okay? Nej, faktisk ikke. Okay, Benny. Valens. Mit navn er Kai. Yeah, mit navn er Kai. Hvad er dit? Yeah, for hvad er dit? Skal du ikke stille op i X-Factor? Jo, jeg er fantastisk. Har du hørt min sangskills? Flot. Benny, you just died today. Oh my god! Jeg er lort. Benny, vi har tabt alt det her shit. Kom nu, vi skal vinde. Kom nu, jeg er lort. Kom nu, vi skal vinde. Kom nu, jeg er lort. Kom nu, vi skal vinde. Kom nu, jeg er lort. Kom nu, vi skal vinde. Kom nu, jeg er lort. Oscar, vi lå meget. Nej, vi gør det. Vi skal vinde, Benny. Jeg vil ikke ned i rang, og det var du heller ikke. Nej, nu vil jeg. Benny, hvis du får mig ned i rang, så smadrer jeg dit ansigt. Benny, det er en lokkegranat, så fat det dog. Det ved jeg jo godt. Det bringer bare held og sådan sådan i dit hoved. Sådan en lykkegranat. What the fuck? Jeg går ind i min settings lige når den gør det. Benny, vi taber alt det shit. Nej, kom så. Det vi kan. Derfor. Vi taber det her shit. Er vi døde? Prøv at se det smækker. Ja, vi vandt! Kom så! Vi kan godt det her shit! Kom så! Oscar, jeg giver dig en våben. Oscar, jeg giver dig en våben. Yay! Tusind tak! Farvel. Hvad? Farvel. Farvel? Hvorfor siger du farvel? Nå, det er en af de der pranks, den kender jeg godt. Hvad kom? Det var for sjov. Benny! Skynd dig! De er short. Short. Benny, vi har tabt det her shit. Eller dræb. Kom så, Benny. Vi skal bare alle sammen få vores kill. Vi skal alle sammen få vores kill. Vi vinder det her shit. Yeah, vi vinder det. Her, vi vinder det. Her. Benny, har du ikke købt demon-sæt? Nå, lige meget. Men det var vildt OP en gang, så var sådan, den var lige noget over streng, så døde jeg, da jeg havde demonteret den. Altså sådan et millisekund efter, jeg havde demonteret den. Altså et nanosekund. Okay, også det tror jeg så. Det er rigtigt, nej, men så var det et millisekund. Det var i hvert fald sådan noget pis. Det var et millisekund. Okay. Det var sådan, jeg døde lige efter. Jeg troede ikke engang, jeg nåede det først. Altså først troede jeg ikke engang, jeg nåede det. Missekat. Hvor er han, Benny? Hvor er? Nå, der. Det er så Oh my god! Jeg kan jeg ikke. Nå, vi har tabt! Yeah, vi vandt! Det er sådan altid, når jeg siger nej, vi har tabt, så vinder vi. Okay, det siger jeg hver gang. Så vinder vi altid. Benny, har du et våben til mig? Oscar, siden du ikke fint.
Men siden du måske ikke kan høre mig så godt, kan det være, fordi du skulle ned for mig? Skru ned for mig selv? Jeg skulle ned for mig. Hvorfor? Prøv nu at sige noget. Hallo her. Ja, Ben, nu taler du højere end mig, fordi nu har jeg skruet fuldt op for min modtagelsesstyrke. Oh my god! Hvad? Can I get it? Ja, du kære, Benny. Du får ikke dit ace. Ja, du må ikke få dit ace. Please, can I get ace? Can I get ace? Can I get ace? Don't kill him. Don't kill him. He should have ace. Oh my god. Oh my god. Hvad better Nick, but don't kill him. I don't understand the point with people. Jeg var så til. Jamen Benny, så må du bare tude i din lille klud sammen med Etty. Og nu vinder vi. Ja, det er sådan noget. Hvem kaster den flashback? Ja. Det kan jeg. Benny, din nar. Oh my god! Kan vi? Ham der musser, han er på OB! Nej, det var mig, der var dårlig. Nej, det er han er dårlig sådan det. Hvordan hold eller sådan noget. Nej, han er den bedste. Han er? Hvis han har Jo, han er. Han har 21 kills. Ja, jeg har 22. Jeg er ligeglad. Det er bare mig, der er dårlig, fordi jeg flipper så meget ud. Og fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal købe. Det så... Altså, jeg er mega lort, når jeg ikke ved, hvad jeg skal købe, at jeg siger. Så kører hamster ligesom mig. Nej, jeg havde ham. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. I know what I should do. I know it. Jeg ved også, hvad jeg skal gøre. Jeg får sådan en tige sammen. What the fuck, han er lort? Oh my god, I just say. Go to the bomb! Oh my god, han er lort! Han er seriøst, hvad jeg kalder lort. Ja. Help the noob! Sniper du. Sådan, help the noob! Benny er lort, det der. Benny. Jeg har 0 kills i stedet. Of course. Hvor mange kills har du med dem? Jeg Nej, det har- var meningen, du skal høre. Oh my god! Ja. Nej! Benny! Han er derinde! Dræb ham! Nej, what the fuck? Hvorfor fik jeg ikke assist? Benny, jeg har nogen 70 med den der. Ja, jeg fik den i går eller sådan en kills. Nej, det er ikke sjovt. Sådan der. Benny, jeg har røget i rang 5! Nej, ja. Det var bare for sjov. Jeg er så mega lort til Counter-Strike nogle Ja, gange. det er. Jeg sagde nogle gange, og du behøver ikke være så fucking selvoptaget. Pokerface. Pokerface boy. Det er så troll face. You are pokerface boy. You are the pokerface boy. Yeah. Farvel YouTube. Det var den her kanal. Nej, det var den her video. Illuminati confirmed. Og nu hører I Benjamin som en total blærerøv, men det får I en masse af senere. Farvel.